vi så kommet til København og venter på vores aftensmad, som er burger, og så er vi lige i gang med at spille noget Skyjo og drikke lidt vino, inden vi skal på flyet. Nu går vi hermed ombord på fly fra København til Shanghai. Vi er landet i Kina nu. Tobi kun simpelthen lige over at stå og blive kontrolleret for hendes pas, fordi hun ligner ikke hendes pasbillede. Hvor det ser ud til, at hun får lov at komme igennem, og hun kommer her. Nu er vi kommet til Tokyo. Og vi er på vej hen til hotellet. Wow. Dag 1 officielt i Tokyo. Mig og Super, vi har lige fået noget morgenmad på 7-Eleven. Og det var faktisk meget lækkert. Og nu der er vi på vej ned til noget tempel. Vi har en lille 23 minutters gåtur foran os. Vi ender at få ramen. Og Super, han er meget glad. Og Super fik et forklæde, så hun ikke spilder på hendes fine trøje. Så er vi kraftedeme kommet til verdens største lyskryds. Eller fodgængerovergang. Kan du lide det, Daniel? Ja, det er sådan lidt for mange mennesker, tror jeg. Så vi vil hellere ud til nogle templer. Ja, det vil vi. I dag prøver mig og Daniel en lidt anden morgenmad, lidt mere proteinrig. I dag står den på 2 yoghurt, og så et æg, nogle vindruer og så noget vand. Det er 2 i Tokyo. Der er vi landet på en station cirka en halv time væk fra vores kære lille lejlighed. Og der skal vi se nogle templer. Vi skal gå i noget flot natur. Og det første stop, det er Tokyo Tower. Wow. What a beautiful tower. Nu er vi kommet til Meiji, helligdomsport, som er Tokyos en af deres 5 mest betydningsfulde hellige porte. Vi har lige oplevet sådan en form for ceremoni, man ikke måtte filme eller tage billeder af. Hvor at, de begynder at tromme på sådan en stor tromme inde bagved her. Og nu skal I se, her der er der sådan en slags livstræ-agtigt, hvor at, så skriver man sine ønsker, eller sådan det man håber på for året ned. Og så skulle det gå i opfyldelse. Wagyu beef burger til middagsmad i dag. Så mums. En ting, der er lidt crazy her i Tokyo, det er, hvor rent der er. Prøv at se. Altså, der ligger ikke engang et tyggegummi, og det her det er vitterligt en af de sådan mest befærdede gader. Der er ikke nogen skraldespande nogen steder, hvilket er lidt irriterende. Så man skal gå og bære på sit affald, indtil man kan finde et sted at smide det ud. Men der er virkelig bare rent. Nu er vi kommet til et lidt mere lokalt sted, som faktisk ligger en lille smule ud af Tokyo. Vi skal nemlig ud og se et tempel, kattetempel. Og det hedder Gotokushi. Det er simpelthen et tempel for den her kat, der sidder og vinker. Satan, ede med flotte biler. Wow. Godmorgen, så er det dag 3, og vi er på vej ud til Ueno Park. Kirsebærtræ. Så flot.
Nu er vi så kommet ud på en båd. Så er dagen altså bare i gang. Vores svane er mega sød. Kan I se den? Nå. Vi skal bare hygge, ikke også dernede, og så skal vi pakke, fordi Vi skulle have været inde ved Imperial Palace, men de har lukket mandag og fredag. Kindergarten. Lige nu er vi har lige været oppe i Kindergarten. Og nu er vi ude og få noget kage og kaffe. I dag der prøver vi lokal ret. 39 kroner per menu. Wow! Next stop is the Tokyo Skytree Temple Deck, floor 350. Se. Ej. Wow. På vej hjem, efter at mig og Solberg vi har haft lidt mere chill en dag, sluttede af med Solberg, hun tog fra Skytree, og så tog hun direkte hjem, og jeg tog ud til Akihabara og kiggede på biler på vores hotel. Så skal vi videre til Fuji. Hvad var det hed? Yamanakako. Ja. Så vi siger farvel til Tokyo. Og vores lille værelse. Så er vi med bussen. Og på vej til Yamanakako. Det tager 3 timer. Ja. Vi er nu i Yamanakako, og vi er simpelthen stået af det forkerte sted. Eller vi nåede ikke at stige af det sted, vi skulle, fordi at de snakker ikke andet end japansk herovre, så man kan ikke nå fedt, hvad man skal. Solbjørk, vores kære ekspert i at finde vej, hun er i gang, og vi skal altså bo over på den der side af søen. Hey! Nu er vi blevet hentet af vores hotel. Kom ind på vores hotel her ved Mount Fuji. Det her det er vores senge. Vi kommer til at ligge hver for sig i nat. Så har vi vand og jeg ved ikke hvad, te og alt muligt. Så har vi vores vask her og et spejl. Og så herinde har vi så toilet og bad. Yeah. Står jeg foran dig? Hvor er det henne? Her har vi Mount Fuji. Wow. Det er Japans højeste bjerg og vulkan. Ja, du skal cykle i venstre side. Vi sidder ved Mount Fuji og med Yamanakako-søen. Mount Fuji er der. Godmorgen. Godmorgen. Nu er vi vågnet her. Ja, og vi skal videre her om en time mod Nagoya, Nagoya. hvor vi skal være i 2 nætter. Det er virkelig en smuk morgen. Der er virkelig koldt, men solen skinner, og der er skyfrit. Så det er virkelig dejligt. Ja, der er minus 2 grader. Ja. Vi har for lidt tøj med. Nu er vi på stationen og skal videre til Nagoya. Og det er fucking dyrt. Vi har betalt 400 kroner per person. Plus den bus, vi lige tog. 11.000.
per person. Men nu skal vi køre med Shinkansen, som er deres bullet trains. Og nu er vi kommet til Nagoya. Hvad hedder det? Nagoya. Og vi har lige afleveret vores tasker på hotellet. Og spist noget slik, som vi troede var billigt, som var dyrt. Og så er jeg kun blevet helt op at køre på grund af slikket. Jo, det er fordi, jeg er Thijs Paradise. Det er dagens strøm, det her. Der holder lige sådan en Lamborghini. Her har vi det nye værelse. Og det her det er altså 500 kroner for 2 nætter. Solværker derovre. Vi har lidt storage room. Så har vi vores toilet. Rigtig fint toilet her. Altså det ser ikke så godt ud, men det er faktisk rigtig fint. Og så vi har et bathtub. Og så har vi fået morgenkåber. Ja, skal vi lige se. Og vi har en lækker seng. Wow, det er sådan en joke. Og sengen den kan vække os, og så kan den spille musik og alle mulige ting. Nu har vi lige været ude og spise noget pizza ved et lækkert pizzasted med sådan noget surdejspizza. Så hyggeligt, mega god stemning. Og nu kommer der lige nogle billeder. Der er her. Mig og Dan, vi er i gang med at varme op. Vi har nemlig besluttet os for, at vi skal ud og løbe i dag. Første dag i Nagoya. Vi får sådan noget spicy chicken. Og så har vi købt en masse andet lækkert. Vi har købt proteinbar. Og så har vi købt sådan en fin chicken pasta salad. Og her er mega hyggeligt. Hej. Hvad? Dog lige. Nu er vi kommet ind i Nagoya Castle Park. Vi kan se kirsebærtræerne, de er så småt begyndt at springe ud. Lige nu står jeg foran Nagoya Castle, som var et hjem for samuraier. Og det blev bygget i starten af 1600-tallet, men under 2. verdenskrig, der brændte det ned. Men efter krigen, der blev det altså genopbygget. Wow. Et lille fun fact omkring slottet heromme, det er altså de 2 guldfigurer, vi ser op ovenpå. Det er en blanding mellem en fisk og en tiger. Det vil sige, at den har et tigerhoved og en fiskehale. Og der kommer lige et lille billede af den der. Og de er altså lavet af ren guld. Der er både en han og en hun deroppe, og de vejer omkring 44 kilo stykket. Nej, skat, det kan jeg ikke lide. Så må du få min. Solberg kan ikke lide hendes kaffe. Men altså, prøv lige dyrk det her. Det ser jo sindssygt lækkert ud. Ej, men jeg tror, du kan lide det. Jeg ved det ikke. Så kom der et smil på Solbergs læber. Hun har fået min kaffe. Og så tager jeg hendes mørke iskaffe. Nu er vi kommet til Osokanon her i Nagoya. Nu er vi kommet til Osokanon, som er et buddhistisk tempel. Der var en anden. Så. Jeg tror altså ikke, det er meningen. Nej. Nu har jeg fået de jordbær, som jeg har let efter i så lang tid. Så nu er der taste-test. Det er koldt. Koldt? Og koldt. Er de nok frosne? Ja. Hvad siger vi? Det kunne være bedre.